Hvad venter vi på? Skal du have æg? Skal du have morgenmad? Kan du så komme ned? Kan du komme ned? Nej med dig. Kan du komme ned? Nej med dig. Det er godt. Dygtig pige. Dygtig pige. Værsgo. Nej, er det spist? Var det godt? Hvad så, Missy? Var det godt? Missy? Var det godt, ja. Du er dygtig. Nu har du vasket tallerkenen. Nu har du vasket tallerkenen nok. Jo, så sød du er. Missy? Missy? Så er vi færdige. Så er vi færdige. Tak for mig. Der var ikke mere det her. Er det godt?